Så skal vi have sat gang i syvende løb. Det er V4-finalen, et V4-spil, der har en værdi på 401 kroner. Og det har det altså efter de første tre afdelinger. Nu skal vi have fundet det sidste tal til V4-spillet. Og det er selvfølgelig spændende at se, hvem der skal tage sig af det løb. Favoritterne, det er de to Charlotte Lundkuske, René Jonassen og Sten Juhl med henholdsvis Kato Sallev og 6 Cody. Der går fladen ned, starten er gået. Hvem skal sætte sig på teten? Cody er hurtigt ude. Det er han også, Jonassen, med to Kato Sallow, men Cody går direkte til front. Ganske ubesværet, 6 Cody ned til fronten før nummer 2 Kato Sallow. I anden spor sidder 5 til Liquidjet. Ved tænderbanen gik 4 Andersen. 7 Gold Burtensok væk med galop og er faktisk allerede ude af løbet. 6 Cody i fronten med 2 Kato Sallow. Udvendig 5 til Liquidjet, indvendig 4 Andersen, så sidder 9 Check It Out. Vinder banen nummer 1 Campari D. Udvendig kommer den op nummer 3 Abbey Edal. De første 500 meter afvikler Cody efter 1.15,7. 15.7 de første 500 meter på 6 Cody, 2 Kato Sallow nærmest. Udvendig 5 til Liquidjet, 9 Check It Out, indvendig 4 Andersen. 3 Abbey Edal, indvendig 1 Campari D, slutter feltet 8 Van Hall. Men der er ikke det helt store tempo på det her. Vi har jo set flere løb med rigtig top tempo på. Nu kører han frem, Biver Jørgensen, med 3 Abbey Edal, vil frem og have mere tempo på. Biver Jørgensen kommer i tredje spor. Sten Juhl har set faresignalet til 6 Cody og er klar til at svare op, når 3 Abbey Edal kommer tonsende. Men efter en 15. åbning, så er der langt lavere tempo ved 1000 meter mærket. 1.18,4. 18.4 de første 1000 meter. 6 Cody fik 3 AB Edal udvendig. Indvendig 2 Kato Sallow. Så kom, den har lidt problemer med tempoet. 5 til Liquidjet der i anden spor. 4 Andersen sidder ved kanten. Ole Bender skal sidde og fundere lidt på, hvad han skal der i tredje par udvendig med 9 Check It Out. Indvendig 1 Campari D. Slutter feltet fortsat 8 Van Hall. Men 6 Cody ned ad den bagerste langside, anderledes tempo efter AB Edal kom op. Nu kommer Check It Out i forbedring ned ad bagerste langside og går op i noget, der kan minde om anden par udvendige i ryggen på 3 AB Edal. Klart bedre tempo ned ad Brolykkesiden sidste gang. Vi tager snart hul på de sidste 500 meter. 8 Van Hall også ud og angribe lidt. Kato Sallow ser godt ud i inderbanen, men sidder med kraft og sparet. 9 Check It Out, 8 Van Hall. Det er 6 Cody, der fortsat kan foran. Hvor meget kan AB Edal i anden spor? Det er 6 Cody med fordel. Sten Juhl, Gordon Dahls hest der i spidsen. 9 Check It Out kommer måske ud i tredje spors angreb. Den får Kærsgaard med ud i ryggen med 8 Van Hall. Indvendig 2 Kato Sallow fortsat med kraft og sparet. Cody vinder banen. Kato Sallow kan ikke sådan lige komme fri. 3 AB Edal. 9 Check It Out forsøger at komme ud til angreb. Van Hall kommer helt ud i banen. Der er andre heste, der er med i lejen også. Campari D længere ud. Van Hall, Campari D. Hvem skal nå målstregen først? Er det Van Hall eller Campari D? Det er stenhårdt op med målstregen. Det er vel Campari D på målstregen. 1 eller 8, 8 eller 1. Det er stenhårdt ind mod mål. 1'eren Campari D kom yderst, og det ligner også, det er den, der når længst frem. Vi skal selvfølgelig høre det fra dommerkomiteen. 8 Van Hall havde fået budt et fantastisk løb af Kærsgaard, men Campari D, Kai Jensens hest der med René Kær, jeg tror, den havde den største spurtkraft op mod målstregen. Hans arbejdede, de arbejder begge to med deres heste, men er det ikke sådan, at det er et Campari D på målstregen, og 8 Van Hall, der må tage til takke med andenpladsen, det tror jeg måske målfotoet vil afsløre, når det om et øjeblik kommer fra dommertårnet. Lille fordel udvendig til nummer 1. 1-8-3.